den vej. Benedikt Maler, du har været ansat til den første år. 91. 81, undskyld. Nej. Hans Måle, student og sovnepræst. Hans var også med os. Du har kun været til 92. Så har jeg en affær, og for sovnepræst. Falsk. Ja, Møller. Altså i 7 en måned efter mig. Det var fordi, jeg var vikar, sikkert. Jeg blev fast. Altså det, jeg har her, det var når jeg blev en fast ansat. Første gang. Margrethe Tøtrup, 08 også. Stubekøbing så. Vi ses alle sammen, hvis vi skal have.
Det er